Hvad så YouTube? Velkommen til DutyP Gaming, og her i dag skal jeg lige vise en LAN. Og det er en af mine venner, som har en anden ven på besøg. Og ja, de er sådan startet en LAN. Men jeg skulle lige lave en lille video, hvor de lige spillede. Ja. Men Christian? Hvad? Vi kan også bare lave en Minecraft episode, og så lægger vi den ud. Ja. Er det her Skal vi episode? gøre det med Jakob hver gang? Ja, det er episode 1, det her. Skal vi gøre det? Velkommen til episode 1 af Minecraft Gameplay. Det kan godt være, at vi kommer til at spille lidt Just Cause på et tidspunkt. Ja, Just Cause, det har de lige spillet, men... Oh my god. Oh my god. Der har vi en triple ting her. Det er fandme nice, her. I midten. Men hvad, skal I ikke ud og hugge noget brænde? Skal I ikke ud og hugge noget træ til en større hus, eller sådan noget? Hvad? Jo. Men altså, jeg er farmer, og Jakob han er miner, så... Hello Christian, hvorfor tager I ikke bare nogle skilte, og så hænger I dem op, og så skriver I, hvad I laver, hvad I arbejder som om? Det har jeg ikke lyst til. Det er lidt for lang tid. Men det var en lille kort vlog. Vi ses. Hej.